Din indkørsel og indgang er det første, som du og dine gæster møder. Vil du have, at det skal se sådan ud? Eller sådan? Keeper Langtidsvirkende er et effektivt ukrudtsmiddel, som fjerner blade og rødder. Det forhindrer også nyt ukrudt i at spire i helt op til 4 måneder. Sprøjt Keeper på ukrudtet en dag, hvor der er vindstille og ingen risiko for regn. Lad Keeper klare arbejdet, så kan du lave noget om sommeren, der er sjovere end at luge. Keeper Langtidsvirkende. Det eneste ukrudtsmiddel i Danmark med langtidsvirkende effekt. Fra Bayer Garden. Vi kan hjælpe.